Hej alle sammen og velkommen til denne video, som ikke vil være en traditionel underholdningsvideo, men nogle gode råd, jeg har fået fra min psykolog, som jeg gerne vil give videre til jer, som måske har gået igennem det samme, som jeg har. For at alle er med på, hvorfor jeg har startet til psykolog, så vil jeg gerne løbe min historie igennem. Jeg ved, at nogle af jer har hørt dele af historien førhen, men jeg håber, det er okay, at jeg fortæller historien igen til de nye følgere, der er kommet til, så min hjælp kan komme ud til flest muligt. Da jeg var 12 år gammel, der valgte min far at flytte til sit hjemland England, fordi han blev skilt fra min mor og havde brug for at komme væk fra det hele. Jeg vidste at på daværende tidspunkt, at fordi han var i stand til at efterlade sine børn, var fordi, at han ikke var en dårlig far, men fordi at han led af en manisk depression, der gør, at man nogle gange er enten meget glad eller meget ked af det. Det var derfor, han var i en svær periode, at han valgte at tage tilbage til sit hjemland. Det resulterede desværre i, at jeg endte i en depression. Ikke fordi, at min mor ikke kunne være der for mig. Tværtimod, hun har altid stået ved min side. Jeg havde bare et meget stærkt bånd til min far. Depressionen var så slem, at jeg endte ud i selvmordstanker. Men tanken om mine venner og familie og ham gjorde, at jeg levede videre. Det valg fortrød jeg ikke, for da jeg var 16 år gammel, der valgte min far at komme tilbage for at være ved sine børn. Jeg var overlykkelig, at jeg kunne bruge tid sammen med ham igen, men jeg kunne stadigvæk ane, at der var en tristet i ham, og jeg vidste stadigvæk ikke, at det var på grund af manisk depression. Jeg ville ønske, at jeg vidste, at han havde den her manisk depression, fordi så havde jeg selvfølgelig kontaktet en psykolog på daværende tidspunkt. Det, der gjorde ham trist, det var, at han savnede sin familie i England, og fordi der ikke var noget, jeg ikke ville gøre for at gøre ham glad, så tilbød jeg, at vi kunne flytte til England og bo der. Der mødte jeg blandt andet IQ Miller ved det arbejde, jeg var ved. Han var med til at sætte mig mere fri fra den rolle, jeg havde givet mig selv, at jeg var faren i forhold, og at min far var søn i forhold. Det gjorde mig mere stærk til at kunne følge min drømme om at komme tilbage til min familie og færdiggøre min uddannelse og komme videre med min YouTube i Danmark. Min far var efter 4 år i England klar til at give Danmark en chance igen. Vi tog tilbage til Danmark i 2013, og et år senere der mødte han en kvinde, som han endte med at blive gift med. Det løftede en kæmpe vægt fra min skulder, fordi nu havde han fundet en, som kunne passe på ham, mens jeg kunne fokusere på min egen drømme. Dog var han til tider stadigvæk trist, og jeg vidste stadigvæk ikke, at det var på grund af manisk depression. Min stedmor og hendes 2 sønner var flyttet ind ved os, og den ældste af de 2 sønner tilbød, at vi fik en lejlighed sammen, så jeg kunne komme lidt væk fra al den påvirkning, jeg havde fra min far. Jeg gik med til det, men jeg tøvede stadigvæk, fordi jeg virkelig gerne ville være der for min far hele tiden. Heldigvis, da jeg flyttede, der fik min stedmor overtalte min far til at få søgt hjælp, og de konstaterede hans maniske depression, som han nu får hjælp for. Jeg kunne derved lykkeligt lukke et kapitel i mit liv. Dog endte jeg her i januar 2016 med at få det ene udbrud efter det andet, som jeg har haft lige siden. Det gav mig selv og min nærmeste derude bekymringer, fordi at jeg ikke normalvis er den slags person. Jeg kom til en læge, som fik konstateret, at jeg ikke havde nogen sygdom selv, men bare var meget påvirket af min far, som selv havde en sygdom. De fik mig sendt videre til en psykolog, som nu har kommet med nogle rigtig gode værktøjer, jeg gerne vil dele med jer. Vores hjerne er inddelt i 3 dele: tanker, følelser, og så har den indre del sanser og instinkter. Samtidig når ting går galt i mit liv, så lader jeg mig lidt påvirke, fordi at jeg har været så påvirket af min far, at den ligesom slukker den del af hjernen, hvor man tænker og kun efterlader dig med den indre del af følelser, sanser og instinkter, som den anden er frygt. For at bekæmpe det her, der kan man eventuelt udøve yoga og meditere. Det er med til at afslappe den indre del af din hjerne, der styrer dine instinkter og sanser. Jeg håber, det her kan hjælpe nogen af jer i hvert fald, fordi det har i hvert fald været med til at hjælpe mig til at blive en bedre person, både for mine venner, familie og mest af alt min ekskæreste Lise. Lise, hvis du ser med, så er jeg virkelig ked af alt det, du har gået igennem med mig, på grund af, at jeg har været så påvirket af min manisk depressive far. Udover det, så vil jeg også gerne sige undskyld for den svage person, jeg er, fordi mine forældre har været så overbeskyttende over for mig. Alt det, jeg har gået igennem, har bare gjort, at jeg ikke er stærk nok til at styre mine følelser i form af sorg, udbrud, jalousi og bekymringer. Jeg håber bare, du ved, at selvom jeg kan være sådan her, og at du lader dig påvirke af det, og i forvejen er forvirret af kærlighed, fordi du er ung, så elsker jeg dig stadigvæk ubetinget. Du er den smukkeste og sødeste pige, jeg kender. Der er ikke andet i mit liv lige nu, jeg ønsker end at give dig lykke, frihed, glæde og beskytte dig. Jeg ved godt, at jeg ikke har kunne vise det særlig meget her på det seneste, og give dig den pause, du har brug for, fordi jeg netop er så påvirket og så svag. Du skal bare vide, at uanset hvordan jeg kan være nogle gange, og hvordan jeg føler, så respekterer jeg dig, og så forstår jeg alt, hvad du gør. Du er ung, og det er okay at lade sig påvirke og forvirre nogle gange af kærlighed. Jeg er glad for, at du har nære venner, som kan være der for dig, mens du får det bedre. Jeg forstår og accepterer også, at du ikke kan snakke med mig lige nu, fordi du har brug for at komme væk fra alle de tanker med kærlighed. Jeg savner dig virkelig meget, Lise, så jeg vil ønske, at vi kunne snakke sammen ligesom i de gode gamle dage, men jeg forstår, hvis du har brug for mere tid. Jeg lover i mellemtiden, at jeg nok skal blive en stærkere person hos min psykolog, så jeg kan blive den drillfulde og hjælpsomme og glade Christian hele tiden. Vi har så mange minder sammen, og jeg drømmer om så mange flere sammen med dig. Følelserne og bånden, vi havde for hinanden, var som ingen andre. Jeg er sikker på, at på grund af det bånd, vi har, at vi kan blive nære venner igen. Jeg lukker heller aldrig døren for et forhold med dig i fremtiden, Lise, fordi uanset hvor påvirket og forvirret du kan være lige nu, så vil jeg altid forblive loyal over for dig. Jeg vil altid håbe på, at når vi får bygget vores nære venskab op igen, at vi kan få genskabt de følelser, du havde for mig inden i dig. Der er nemlig så meget
vi to har overlevet sammen. Jeg husker tydeligt, hvor tryg og lykkelig du var hos mig, og jeg vil virkelig gerne genskabe den følelse ved dig igen. Hvis jeg kunne vælge, hvad jeg fik i julegave, så ville det være at være din et og alt igen. Jeg ved godt, det ønske ikke kommer fra den mest oplagte person, fordi jeg er en håbløs romantiker, og jeg gør dumme ting, fordi jeg er smads forelsket i en dejlig pige. Du er måske et mørkt sted lige nu, Lise, hvor du ikke kan se eller mærke følelser lige nu, men du vil altid være lysglimtet i mit liv. Indtil jeg hører fra dig igen, lover jeg, at jeg holder mig stærk og lever dag for dag og passer på mig selv. For jeg ved, at du ønsker det bedste for mig og forstår mig, og det kan jeg kun takke dig for. Indtil jeg kan være en del af dit liv igen, har jeg altid vores videoer, hvor jeg kan høre din dejlige stemme og se dit smukke ansigt. Din Christian altid. Jeg elsker dig, Lise.